Ja. Er jeg i fokus? Ja. Super godt. Hej alle sammen, rigtig mange gange velkommen til den her video, som i dag bliver en Snapchat Q&A. Og i dag der sidder min veninde om bagved der. Halløj, halløj. Og jeg laver den her video, fordi jeg synes, at det er skide hyggeligt, når I kommunikerer med mig. Kan man sige det? Ja. Og så synes jeg bare, at de er sjove at lave, og det er fedt, at I synes, de er fede, selvom jeg ikke ved, om I synes det. Men det håber jeg. Og jeg har fået en hel bunke spørgsmål, selvom jeg faktisk lige har filmet den, men så havde mit kamera ikke filmet, så det var faktisk pænt irriterende. Men vi tager den da bare lige om igen, fordi vi har masser af tid. Ja, det er jo weekend, altså det er det jo. Husk at give videoen et like, hvis I kan lide den. Som altid, så har I mulighed for at komme i min næste Snapchat Q&A, hvis I er der min Snapchat, som står her. Jeg svarer også for det meste jer, så jeg synes bare, det er mega hyggeligt at kunne have kontakt med jer på den måde. Hvor mange seriøse kærester jeg har haft, og mange sexpartner jeg har haft. Jeg har haft 2. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange jeg har, fordi jeg kan ikke helt finde ud af, hvad for nogle af mine forhold har været seriøse. Det for Simon føler jeg. Simon? Det ved jeg. Jeg var der jo ikke dengang. Nå. Altså med forhold, der tror jeg, det må være 2. 6 partner, der har jeg haft 5. Det er en fuld femmer. Det er en fuld femmer. Den værste oplevelse med en fan, jeg har haft, hvad er det? Altså, jeg tror faktisk ikke, jeg har haft nogen træls oplevelse med en fan. Det, jeg synes er mest træls, når det sker, det er, når folk tager billeder af en i smug. Og det ved jeg, at der er andre youtubers, der også siger. Men så vil man bare hellere have, at jeg kommer over og spørger om et billede. Fordi selvfølgelig må jeg få taget et billede med en, men det der med, at de står i smug og tager billeder, det kan man godt se, og det ved alle. Så lad være med det. Okay, hvad synes du om åbent forhold? Det er ikke noget, jeg selv gider at ud i. Hvis I ikke ved, hvad det er, så er det, at man har et forhold, hvor det er okay at være sammen med andre ved siden af. Hvis nogen godt kan lide det, f.eks. som Maria, så synes jeg bare, at man skal gøre det. Det er i hvert fald ikke noget for mig, men jeg ved, at der er nogen, der synes, det er fedt, at man kan gå ud og give den gas og knalde med alt det, man vil, men det er bare ikke lige min kop te. Hvis du skulle bo i et land resten af dit liv, hvilket land skulle det så være? Du må ikke vælge Danmark. Sunny Beach. Ja, så skulle det sgu nok være Sunny Beach. Okay, Bulgarien er mit yndlingsland. Jeg tror faktisk ikke, jeg vil vælge det. Jeg tror, jeg vil vælge at bo i Nordica. Nordica? Hun er nordmand. Jeg har været i Norge, og jeg synes, det er fedt, fordi det på mange punkter minder om Danmark. Det, der er noget, det er, at alt koster fucking meget. En agurk koster næsten 50 €. Og det synes jeg bare er svinsk. Men udover det, synes jeg, at Norge, det er hygge. Jeg ved faktisk ikke, om det er der, jeg vil bo, men... Jeg tror heller ikke lige, du er til så mange skiløjper. Ja. Aften, som lige står på græs, det gjorde den også i går, for jeg har ikke råd til andet. Altså, hvis jeg skulle bo i et eller andet af mit liv, så tror jeg faktisk bare, det er USA. Det er heldigvis også et vildt begreb. Hvad gør du, hvis der sådan næsten ikke er mere tandpasta i tuben? Ruller du den så, eller folder du den, eller twister du den? Okay, mega fedt spørgsmål, faktisk. Hvis der næsten ikke er mere i tuben, så plejer jeg bare at trykke helt op under dutten. Fordi så kommer der altid lige et ekstra ud, og så ellers tror jeg bare, smider den spæd. Ellers så tror jeg bare, at jeg smider den ud. Din sjoveste oplevelse fuld. Der er mange. Ja. Lastbilen næsten. Nå ja, ej ja, det var sjovt. Det var en gang, hvor vi var i byen, mig og nogle af mine veninder, og vi havde det mega sjovt. På vej hjem fra byen, så ser jeg pludselig en lastbil, der skulle til at køre, og så får jeg pludselig den gode idé at hoppe op bagpå. Og så begynder den at køre hurtigt, og så tænker jeg, fuck, lige om lidt, så står jeg den her led ude på motorvejen. Så jeg blev nødt til bare at hoppe af, og det der så skete, det var, at jeg faldt direkte ned på mit knæ, og slog hul i mine nye bukser og fik et kæmpe blodsår, og jeg har et ar nu fra det. Det gjorde selvfølgelig ondt, men det var bare, hele situationen var bare mærkelig. Så det var sjovt. Hvornår jeg havde sex for første gang, det har jeg sagt i en anden video, men jeg var 18 år, så det var lidt late, men jeg var heller ikke klar i mit hoved før, så... Min første kæreste var en, der hed Simon. Jeg var ikke særlig gammel, og det der er sjovt, det er, at vi faktisk har mødtes og snakket efter, selvom det er så længe siden. Og ja, ens første kæreste, det er altid lidt specielt, og så er det altid sjovt at snakke sammen, når man bliver lidt ældre, og min stemme, den er så mærkelig. Jeg glæder mig da mest til min 75 år. Jeg tror faktisk lige nu, der glæder mig mest til min 25 år, fordi jeg synes, det er sjovt det der med, at man skal have kanel, hvis man ikke er gift. Er det sådan noget? Ja. Jeg kan overhovedet ikke forstå, hvorfor du glæder dig til. Jo, det er sjovt. Du glæder mig, at det bliver totalt udslet. Ja, ja. Nå. Den tager vi med i bukselommen. Okay. Men ja, det må nok være min 25 år, fordi at bare et stort tal, selvom man er ved at være gammel. Hvordan klarer man bedst muligt
9. klasses eksamen. Hvis nogen her mangler eksamensråd, så er det ikke mig, man skal spørge, og jeg ser ikke i mundtligt, for jeg stinker. Spørg alle andre, I kender, fordi jeg vil sygt gerne rådgive, men jeg går i sort og klamper ned, og jeg fatter ikke engang, hvad jeg selv tænker. Hvad er din y-sport? Jeg er slet ikke sportlig. Du er vild med squash. Jo, squash, det er simpelthen bare lige mig. Ja, ja. Det er så meget. Og curling. Og croquet. Kunne nogensinde finde på at være med i Paradise Hotel? Her, hvis I ikke ved det, så har jeg faktisk meldt mig til i år. Og jeg glæder mig vildt meget, at jeg skal til casting her i morgen kl. 5. I kommer nok til at se en masse sponsoreret indlæg på bloggen. Det bliver bare fedt. Det var for sjov. Hvad var det sværeste i folkeskolen? Altså det der for mig var det svære i folkeskolen. Jeg gik rigtig meget op i det sociale, og jeg var rigtig social i klassen, og jeg havde mange veninder, som gik i klassen, så jeg var rigtig meget sammen med dem. Det, der var svært for mig, det var det faglige, og lektier og afleveringer og sådan noget, fordi jeg gad det ikke. Det interesserede mig ikke en skid, og snart er det stadig. Jeg kan slet ikke finde ud af at gå i skole. Jeg er ikke god til bøger, og nu skal I ikke lytte på mig, fordi I skal lave lektier. Det var nok det sværeste, det var det der med selve at gå i skole. Hvor lang tid har du taget billeder? Okay, hvor lang tid jeg har taget billeder, det har jeg nok gjort i 4-5 år nu. Det har været noget af det fedeste i mit liv. Jeg startede kun med at tage min familie og venner, og lige pludselig så er det bare blevet kæmpestort. Jeg møder så mange af jer, og det er bare så fedt at ligesom lave det, man elsker. Men det var de spørgsmål, vi kan nå for den her gang, og tusind tak, fordi I så med. Det er jeg mega glad for. Og så synes jeg, at I skal gå ind og følge mig på Instagram og på Snapchat, så I kan komme med i næste. Så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej, hej!